For mig betyder det at cykle frihed, frisk luft. Ferie er faktisk også på cykel for vores lille familie. Det giver mig at cykle, det er en stor fleksibilitet. Jeg bruger cyklen til hverdag til at aflevere børn, til at hente børn, til at handle og til primært at køre til og fra arbejde. Jeg har 2 cykler. Jeg har min gode gamle Kildemos bedstemorcykel med cykelkur foran, og den bruger jeg, hvis ungerne de selv vil cykle i børnehave og i skole. Og ellers så bruger jeg min ladcykel. Det vigtigste for mig, når jeg cykler, det er sikkerheden og det er hastigheden. Jeg ville helt sikkert ikke cykle, hvis jeg ikke følte, at jeg var for eksempel ordentligt afskærmet fra bilisterne. Hvis jeg følte mig utryg, eller jeg ikke kunne køre så hurtigt og så direkte, som jeg gør, så ville jeg nok ikke cykle. Jeg er jo bare en helt almindelig mor, så jeg er ikke sådan en eller anden superatlet, der deltager i triathlon og har smart grej, som har kostet en formue. Så jeg vil egentlig sige, at alle kan gøre det. Det er ikke sådan, at man skal være en eller anden super sportsfanatiker for at kunne tage cyklen til arbejde.